Goddag og velkommen til min kanal. I dag der skal vi spille noget Trials Fusion, og vi skal prøve en, der hedder Left Behind 2. Jeg ved ikke helt, hvad der er sådan First Person Horror Adventure Fixed Version. Okay, så det er noget First Person i et spil, der rent faktisk er tre personers, eller ja. Det skal nok blive spændende. Hey, en lille film. Hello. Kæft, mand. Hvad sker der så? Hvad skal jeg gøre? Okay, så jeg går på venstre analogstik, og jeg drejer kameraet på højre. Perfekt. Hvad fanden var det? Oh shit. Er det Slender? What the fuck? Man må så ikke bare kalde det Slender Man. At man har lavet Slender i sådan et spil her. Nå. At der ikke... Hvad fanden er det der? Wow, det var mig. Spændende. Er der ikke noget andet? Hold nu kæft. Der er ingen steder, som rigtig kan gå hen. Okay, jeg skal der. Jeg må egentlig ikke gå derind, men okay. Faktisk rimelig fedt lave, at der er simpelthen en, der har taget sig tid til at lave alt det her. Hold da kæft. Det virker altså meget godt, den her horror. Hvad fanden var det? Jeg synes godt lige kamerasensitiviteten, den kunne man godt lige have gjort lidt højere, da det er lidt svært at styre. Hvad fanden sker der? Er der noget her? Hallo? Hvad fanden sker? Er der ikke nogen ting eller sådan noget, jeg kan samle op? Skal jeg ikke indskrive det her? Jeg håber i hvert fald, I ved, hvad Trial Fusion er. Meget underligt, der er en, der er så begyndt at lave First Person. Hvad fanden han er? Han eller hun har gjort det. Det gad jeg godt at vide. Hvad sker der? Skal her? Nej, okay, åbenbart ikke. Oj! Der er noget her. Help! Hvad skal jeg hjælpe med? Hvad sker der her? A keycard required. Okay. Og hvad skal jeg gøre ved det? Så skal jeg finde det skide nøglekort. Amen for satan. Den der kan jeg så ikke komme ind. Kan jeg det her? Ja. Der var noget her, var det? Det var det ikke. Den må jeg komme fra. Nej. Yubi. Så
så skal vi bare tilbage til dig. Fuck, mand. Hvad? Hvad fanden sker der? Fuck, et chok jeg fik, mand. Continue. Fuck, hvor nice. Ja, yeah, det er sgu da mega fedt, det der. Prøv lige at se, hvor god jeg er, mand. Shit. Den skal vi lige have som favorit. Den var altså fed, den der. Så lad os se, om vi kan finde etteren af den. Left Behind. Vi prøver. Se om der kommer noget. Åh, den hed... Simon hed V1. Åh, den var allerede dårlig så stave i dag. Sådan. Nå, der var ikke noget. Men det var en virkelig fed bane, den der. Og så hvis vi søger horror. Horror. Sådan. Ja, lad os bare prøve. Og se, hvad det er for noget skidt. Ja, vi tager Pit Wiper. Jeg kan lige tænde min cigaret her. Wow, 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 wow. Ja, den må vi lige tage for ny. Det må vi lige prøve en gang til. Woohoo! Nej! Okay, vi prøver en gang til. Ja, ja, ja. Nej. Jeg prøver igen. Wow. Fuck, det er svært at hoppe der. Nej. Okay, vel lidt. Jeg skal... Sådan der. Fuck, en elendig bane. Hov, nej, nej, nej. Exit track. Så prøver vi den nemme. Vi prøver. Pass the track to get bronze. Så står der horror, horror. Wow. Så skal jeg skrive herfra. Åh, oh, det var virkelig en lille undskyld. Oh shit. Shit, det stikker da helt af det her. Ej, jeg når ikke at lænde mig. Fuck. Fuck, helvede. Sådan. Jeg er lidt elendig til det her spil her. Hvad er det? Oh shit. Wow. Elendig bane. Bare fordi jeg ikke kan klare den. Hvad er der ellers andet vi kan søge på? Er der noget... Ah, roller. Eller hvad er det?
Pick. Jump. Search. Der er noget FMX. Det er sådan noget, hvor noget, ja, det er noget freestyle, hvor jeg skal lave en hel masse tricks og sådan noget, og tjene nogle point og sådan lidt. Okay, så jeg kan kun få Pit Viper. Jeg kan virkelig godt lide introsangen til det her spil. Den er helt rimelig fed. Okay, lad os komme i gang. Rimelig fed bane, det er faktisk. Åh, elendigt. Så lad os lige se, om vi kan lave den. Nej, det kunne vi så ikke. Cut. Sådan. Wow. Nu er han. Hvad er der ellers? Hvem er nu, hvis vi søger noget first person? First person. Se om der kommer derfra. First person driving. Nu er det faktisk rimelig spændende. Yes, lad os prøve det. Fuck, hvor fedt. Virkelig elendigt lavet, faktisk. Sådan. Det er også meget vejen, man kan se, faktisk. Jeg kan ikke dreje kameraet eller noget for at kunne se noget. Wow. Fed bane. Hold nu kæft. Ja, det var i hvert fald alt, hvad jeg havde. For jeg lige den her episode her, jeg går straks i gang med at optage episode 2, og den kommer også op i dag forhåbentlig. Ellers er den der måske i morgen eller sådan noget. Så tusind tak, fordi du så med. Eller I så med. Hej.